hvide guld, eller narkoens kaviar, som man også kalder kokain. Folk har deres forskellige fornøjelser. Det er det, man kalder forskellige forbrugsbehov. Men er du ikke bange for at blive afhængig af? Og min pusher blev bustet for at sælge stoffer til folket. Og han har fravalgt at spille offer Hofner med klods om benene og et falsk ansvar. Eller sælge sten til de betalende. En lyt til de befalende veltalende aber, der elsker at tale om samfundets taber. Og hellere leve med rygtet som dræber og evig stræber inden for det, det kræver. Og når man har valgt det, valgte som det, man laver. Og i dette fag, man sin egen herre hver dag byder på et nyt spændende slaver, der kæmpes for den evige sag. Jeg skutter. Kan du komme væk med dig? Ja. Jo, det er altid at beundre mest ved min pose sælger hans tilgang til hans egen arbejdsmorale. Om det regner eller blæser, om der pis på hans klæder. Han er bundet med plasterkæder, han kun skal have sit snaste, der for fanden det, der tæller. Nu siger jeg ud. Jeg er ude, som er en kjøring, for at folk mere og mere.